Dommerne til den nye X-Factor-sæson er endelig fundet. Og Ida Kåre og Anne Linnet, I er nye i det her. Hvordan tror I, at den her sæson bliver? Jeg tror, den bliver rigtig god, og jeg håber på, at vi finder nogle gode talenter ud af alle de mange deltagere. Og hvad med dig, Anne Linnet? Hvad ser du frem til? Jeg ser frem til en god sæson, hvor vi bare finder den bedste. Hvad så med dig, Blachman? Du har jo været med i alle de andre sæsoner. Bliver man aldrig træt af at være dommer i X-Factor? Jo, men Julemand, han er også 13. 1. januar. Ja, okay. Hvad vil I så se efter dette år? Altså, hvordan kan I se på en deltager, at han eller hun har det her omtalende X-Factor? Jamen, det skal selvfølgelig være nogen, som vil musikken og føler musikken som på en måde, så man kan se, at det er det her, de vil, og at det ikke er nogen, der kommer for at blive kendte og få det fede luksusliv af det. Fordi det har vi jo set før, at det får de ikke, og de skal være nogen, der vil musikken, for at de kan fortsætte med det her. For vi kan ikke, det er begrænset, hvor meget vi kan hjælpe dem på vej. Ja, helt enig. Yes. Okay, tak til jer alle tre.